Lige få, skat. Bare tænk på, at jeg lige kan røre mig selv. Har du store patter? Den dag, jeg mødes, skal jeg så holde på dem? Skal jeg så også tage dig i doggystyle? Ligger du i sengen lige nu? Håber ikke, du optager eller noget. Er du ved at være våd? Er du meget våd, skat? Er det godt? Nyder du det? Bliv ved med at gøre det, skat. Du skal komme for mig, det ved du godt, ikke? Nej, egentlig ikke, Planke. Jeg skal have en cola efter det her, det er helt sikkert. Hver eneste fan ved, at jeg er cola-man. Kan trylle en cola væk, hovedet er en måleklan. Min YouTube-kanal er nærmest en stor reklame. Jeg skulle drikke fys bagefter det, jeg ved. Hvad fanden var det for lyd, det der? Jeg drikker flere liter. Man, gaggede han lige? Gaggede han lige? Selv mine fans sender colaer til mig. Og livet på Hogwarts, det bliver bare meget. Eller ingen holder mine tænder skinner som en diamant. Og det synes min Jeg skal have en cola efter det her, det er helt sikkert. Jeg skal have en cola efter det her, det er helt sikkert. Jeg skal have en cola efter det her, det er helt sikkert.